Buongiorno, benvenuto ai Drive Green TV. I dag tager vi lupen frem og kaster et grundigt blik på Fiat 500e. Den er lille, den er fræk, men er den noget værd? Clicca per iscriverti, per favore, e andiamo. Testbilen er udstyret med et 42 kWh batteri, der skulle give en WLTP-rækkevidde på 317 km ifølge Fiat. Vi tester den en kølig forårsuge med nattefrost og temperatur på omkring 10 grader. Vi kommer ikke over 260 km på fuldt opladede batterier. Opladning med type 2 op til 11 kW og med CCS op til 85 kW. Det giver dig 50 km på 5 minutter ved en hurtiglader. Tophastigheden er 150 km i timen. Accelerationen fra 0 til 100 tager 9 sekunder, men føles hurtigere. Startprisen for en Fiat 500e ligger på 190.000 kroner. Det er vel at mærke for en model med et batteri på kun 24 kWh. Testbilen her koster 240.000, og dertil kommer ekstra udstyr, så bilen i alt står til 275.000 kroner. For de penge får du trådløs opladning af din telefon, splitbagsæde, parkeringspakke med sensorer bagtil, glastag, LED-lygter, kromlister og andet fjertet staffage, som for eksempel pastellak. È bellissimo. Un design leggendario. Ej, stop nu. Designet er 65 år gammelt snart, men det holder jo i den grad stadigvæk. 500e har en ny og lidt større platform end den fossile forgænger fra 2007. Det betyder jo så lidt mere plads på alle ledere og kanter. Men bilen er alligevel stadigvæk temmelig klein og chic som bare pokker. Se bare lige det her lækre designede blinklys, som tager fat i nogle detaljer fra den oprindelige 500 fra 1957. Det er nydeligt gjort. Og bag denne her smudsmagnetiske bagklap finder vi handskerummet. Nej, jeg mener selvfølgelig bagagerummet. Hvordan kunne jeg sige forkert? Det kunne jeg, fordi det er kun 185 liter stort. Men hvis du lægger bagsæderne ned, kan du muligvis få plads til et par lufttørrede skinker eller 6. Men det er jo interiørsnak. Jakob. Ja. Herinde i kabinen. Rattet er en fin størrelse. Det er i dellæder, behageligt at røre ved. Der er multifunktioner her på selve rattet. Og så er der her om bagpå sådan nogle skjulte knapper til at styre radioprogrammerne og radiolyden op og ned. De er ikke super nemme at have med at gøre. Det tager lige noget tid, inden de kommer rigtigt ind i fingrene. Gearene vælger man med knapperne her under klimaindstillingerne. Derudover kontrollerer man de fleste af funktionerne op for den her fine 10,2 tommers skærm. Kabinen er jo præget af meget billig og hård plastik, som ikke ligefrem oser af kvalitet. Hernede har vi Torinos Skyline, og så har vi det, som skulle være en kromliste her. Det er i så fald plastineret krom. Ja, men det er måske også i orden. Det er jo en Fiat, vi sidder i, og ikke en Audi. Sæderne er lavet noget, der hedder Sigkval. Det vil sige, at materialet her indeholder noget genanvendt plastik, som de har fisket op ude i havene. Det er sådan set det er meget sympatisk. Sæderne er ikke voldsomt komfortable. De er i orden, men de er meget hårde efter min smag, vil jeg sige. Men nok om det. Så meget kan man tale om en stillestående bil. Lad os komme ud og køre i den. Vi lægger ud med lidt let kørsel her i Viborg. Jyllands sarkastiske svar på spørgsmålet: findes der et jysk Torino? Fiat 500 har altid været en bybil, en slags forvokset kabinescooter med god stil. Og herinde giver den god mening. Den er lille, kvik og charmerende, let at komme rundt med og nem at parkere. Se nu bare her, Ole. Ja. Så nemt det går man lige at smide den ind her, selvom der jo ikke er ret meget plads at gøre med. Fantastisk. Det er en god bybil, helt sikkert, men der er altså noget omkring udsynet. Vi har nogle A-stolper her, som går rigtig, rigtig langt ud, og som tager meget udsynet. Og så har vi bakspejlet, som sidder langt nede. Nu ved jeg godt, nu hører også vores kamera til at hænge her, men der er altså ikke et specielt godt udsyn ud af forruden og til siderne, og heller ikke på nogen måde fantastisk bagud. Og det er faktisk, synes jeg, lidt et problem, især for en bil, som er lagt an til at være en bybil. Bilen her er også udstyret med en fartpilot, en cruise control, men den er ikke adaptiv. Okay. Og det er lidt ærgerligt, fordi med bykørsel og med tætkørsel generelt, så er en adaptiv fartpilot jo fuldstændig genial. Ikke? Den holder afstanden til den foran.
Men hvis den ikke er adaptiv, så er den i sådan en situation som det her, så er det fuldstændig ubrugeligt. Man kan godt tilkøbe en adaptiv fartpilot til Fiat 500e. Men den er ikke i den her pressebil, så vi har ikke mulighed for at teste, om det faktisk virker. Det burde være standardudstyr. Især i en elbil i 2021, ikke? Jo. Ja. Og nu vi er i det elektriske. Efter få timers kørsel fik vi en dæktryksalarm. Vi kontrollerede straks dækkene og fandt intet galt. Alarmen kan man ikke selv resette. Det gør bilen ifølge Fiat selv. I dette tilfælde har den bare ikke gjort det. Vi har i løbet af denne testuge tjekket dækkene adskillige gange, uden at finde problemer med dæktrykket, og uden at alarmen har resettet, som den burde. Det er ikke en alvorlig ting, men igen ikke noget, der burde ske i en ny bil. Ole? Ja. Vi har før muntret os med at lave en Spagnum-test for at teste, hvor anvendelig bilens lastområde egentlig er. Ja. Det giver jo ikke rigtig mening i Fiat 500. Jeg har fundet på noget bedre. Okay. Hej Lars. Hej Jakob. Vi skal vel have testet, hvor mange kasser vin, der skal i bilen. Jeg har selvfølgelig fundet en italiensk Chianti, og den er økologisk. Lad os se, hvor meget den fylder. Jeps. Sådan der. Godt. 10. 4 bagved, og 5 i rækken der, 10. og 3 der. 72 flasker. 72 flasker økologisk Chianti kan man få ind bag en Fiat 500e. Imponerende. Tusind tak, Lars. Med provianten på plads vender vi næsen bort fra byens puls og sætter kursen mod kysten. Bilen her er udstyret med 3 forskellige driving modes, som man kan skifte mellem på den her plastikknap hernede. Der er en normal driving mode, hvor det hele ligesom er normalt sat op, ligesom at køre i en almindelig benzinbil. Det vil sige, at der er ikke noget regenerativ opbremsning. Den ruller ligesom den normalt vil gøre. Så er der en range, som det gode ser rækkevidden og aktiverer den regenerative opbremsning. Ja. Og så er der den helt sparsomlige mode, som hedder Sherpa. Ja, måske lidt et mystisk navn, synes jeg, men i Sherpa mode, en nepalesisk bjergbestiger mode, der kører den med maks 80 km i timen. Den slukker for aircondition og varme i sæderne og alt sådan noget. Udover det, så er der jo en lane assist, som holder bilen inden for de hvide striber. Det fungerer sådan set i princippet udmærket, i hvert fald når der er hvide striber på vejen. Men når der ikke er hvide striber på vejen, så gætter den lidt på, hvor siden af vejen kan være henne. Det betyder, at nogle gange så vil den simpelthen trække en helt over i den modsatte vejbane. Det er ikke særlig rart, og det er ikke noget, som burde forekomme i en bil i 2021. Det er sådan en børnesygdom, som de burde have udryddet. Men nu har jeg vist altid også snart evnet nok, Ole. Og den her bil, jeg trænger faktisk til at slappe lidt af og måske få mig en enkelt Grisini. Har du ikke lyst til at overtage rettet lidt? Jo da, selvfølgelig har jeg det. Ja. Så er jeg ved rettet, og du pludselig Jeg er kommet om bag bilen. Ja. Og der må jeg jo sige, der er ikke meget plads at rute med herom, Okay. hvis man er over 1,5 meter høj. Mit hoved støder mod loftet. Jeg begynder allerede at miste følelse i benene. Men bagsædet er her da, og der er ovenkøbet Isofix her i begge sider. Vi har jo sideruder her. Ja. Men man skal sådan dukke sig for at komme til at kigge ud. Ja, det er ikke en bil, der er lavet med bagsædepassagererne en mente. Det tror jeg godt, vi kan slå helt fast. Jakob, nu hvor du sidder her om bag, kan du så ikke lave den hæderkronede støjmåling? Det kan jeg i hvert fald. Vi kører nu lige omkring 90 km i timen. Ja. Jeg tiger helt stille. Ja. Den ligger på omkring de 60. Det er jo godkendt. Men hvad sker der så i det tilfælde, at du napper en Grisini? Nå, det er det samme. Nå, okay. Det er godt at slæbe på forsædet igen, vil jeg sige. Okay. Fik du kvalme? Nej, men jeg følte mig en lille smule indklemt. Ja. Men det er også fedt at være ved rettet, vil jeg sige. Ja. Den har, så vidt jeg husker, 118 hestekræfter, ikke? Jo, det lyder. Det er jo ikke på papiret ret meget, men jeg synes, at den har glimrende antrit alligevel og speederreaktion. Derudover synes jeg, den ligger super godt på vejen.
Styretøjet virker ved denne her fart på landevej glimrende. Jeg har bemærket tidligere ude på de små veje, at der vil den overstyre, den vil blævre rigeligt i affjedringen. Og så synes jeg lige, vi skal kigge lidt på noget forbrug, hvor vi ligger her ved de 90 på motortrafikvejen. Og vi har nulstillet. Vi kan se, at vi lige nu kører med op mod en lastbil uden adaptiv fartkontrol. Det havde været rart her, ja. Ikke. Tak for det. Nej, vi ligger med sådan cirka 5,6 km per kilowatt-time. Og det er da nydeligt. Jeg vil våge at påstå, at ved bykørsel og landevejskørsel, der kommer den her til sin ret. Det er der, man især skal bruge denne her, og det er her, man kan få glæde af den. Ja. Ja, absolut. Det er ikke på den måde en langtursbil. Nej, vi er en landevejs- og byrider. Ja. Men ja, det ved jeg ikke. Hvad siger du til en lille kop lavet espresso? Hvad? Kunne det friste? Si, grazie. Prego. Skål i lavet kaffe. Skål i lavet espresso. Lavet espresso selvfølgelig. Nå, Jakob. Skal vi prøve at klaske nogle plusser og minuser på den her synes jeg. Lille skønne bil? Det synes jeg, vi skal. Godt. På plussiden kan vi konstatere, at Fiat 500e er sjov at køre, den har et charmerende design, og den er ganske handy inde i byen. Knap så charmerende er dog den billige plastik i kabinen og elektriske alarmer, der ikke slår fra. Det er ikke betryggende i forhold til kvaliteten og det faktum, at der kun er 2 års garanti på selve bilen. Det er også et problem med ringe udsyn fra førerpladsen, og helt uforståeligt, at adaptiv fartpilot skal være et tilvalg. Dertil er den rigeligt dyr i forhold til, hvad man får for pengene, og i forhold til, at den benzindrevne model koster 100.000 mindre. Konklusionen må være, at overgangen fra brændstof til el er loyalt eksekveret. Det er en Fiat 500 med alle de fordele og ulemper, som det originale ikon har. Sjælen, i form af små særheder og ting, der formentlig snart begynder at rasle, er så sandelig kommet med. Den største ulempe er i virkeligheden prisen. For de samme penge får du en Renault Zoe, en Mini Cooper SE, en Hyundai Ioniq eller en MG ZS EV. Bare så du ved det. Ja, det var ordene. Det var dommen. Tryk abonner nede i hjørnet, så er I søde, og så ses vi igen, før end I bryder jer om det. Og indtil det sker, så kør sikkert. Kør grønt. Ciao bello.